Henrik Sørensen, han kiksede gearskifte i sin Honda Civic, og derfor blev det 2 Corsair. I højre væk fra bane er det Christian Rasmussen, og i højre bane er det Brian Glas. Opel Corsa mod Opel Corsa. Og ja, umiddelbart burde det være... Det er meget, meget snævert. Det er en 2/10 af et sekund, der skiller der med, så det er simpelthen dagsformen, der bliver afgørende her, eller timeformen måske nærmere. Ja, vi skal have dem begge to i stedet, så er de klar. Det er vores starten, det er vores starten, det er uhyggeligt, der skiller med. Det er fuldstændig lige hele vejen op ad banen. Er det Brian Glas, der trækker lige smule for her? Jeg kan ikke sige det. Brian Glas kommer lige akkurat i mål, men han er gået i stå deroppe, og dermed er trækker uden trykladning. Tiden 12:44, 12:44.